Hvad så YouTube? Her er det Mandog og Hotchi, aka Mark. Og her er Alf Cool Server, ja. Bla, bla. I dag vil vi lige starte med at vise jer, hvordan portaler og sådan noget virker. Og vores survival kommer til at køre herude, i det område her. Og så vil vi vise jer vores PvP, men først, så tror jeg lige vi tager en lille intro. Det er det så PvP, den har Mandog og jeg bygget. Uh-huh. Ikke byttet, bygget. Jo, du har sgu da været med til det. Okay, lidt. Eller bygget. Jeg har bygget det meste så. Mig. Og så kan man gå ned under her. Og hvor blev du af, når jeg er det der hul derovre? Sådan er det. Så kan man gå ned under her, og hernede der kan du slås. Dejligt! Øh! Vold! Og gør du lige skrive til Alfa den larmede. Og heroppe der er der sådan en tårnbål, hvis du har en dejlig bue og pil, så kan du stå og skyde ned på folk, så. Så er der vores wildness. Det hopper vi lige over til her. Det er så wilderness. Det er så wildness det her. Så det har Alfa meget bygget på, kan jeg se. Ja, han har været med. Og der er vores dejlige, nå, han kig. Der var vores medlem af serveren. Han har spillet herinde lidt i dag. Og så går jeg lige en tur rundt her, så man kan se wildness lidt. Og min computer den er god, så den kan optage. I forhold til jeg kunne ikke lade være, sorry. Ja, det gør lige meget. Som I kan se, så er wildness, der er ikke bygget noget nu, så det er bare med at storme herinde på serveren og bygge. For evigt, altså. Så men nu hopper vi lige tilbage og viser jer spawns, så. Okay. Så, ja. Er du stået også med ting? Ja, det kan jeg se engang. Men som sagt, server IP'en kommer til at stå i beskrivelsen. For så kan I joine serveren selvfølgelig. Ja, men jeg tænker egentlig på det herude, med en luk herude, så må man også godt bygge herude på sand og lidt der. Ja, på sand, ja, det må man da gerne. Ja, så det må man godt. Man må også godt bygge herude på sand, jeg tror bare det var klimaet. Men altså, nu nu ryster jeg lidt med mus der. Men det er ikke vores problem, hvis I bliver griefet. Nej, det er det ikke, det er faction server det her. Ja, det er en faction server, så man må gerne griefe. Præcis. Men som I kan se herovre, ikke, og det er jo et rigtig fedt sted at bygge herovre. Der er, prøv at se, vandfaldet her. Jeg har kun lige været herovre for lidt tid siden, og det er ikke noget, vi kommer til at claim eller noget, så der er frit til at bygge, og man kan jo bygge alt muligt fedt her. Så. Og så det der, der er, hvad det hedder, nu smutter jeg alt sur. Ja. Det der er her, det er, at man kan, vi laver en bonus-test i, her omkring banen, eller her i det her område her, med alt sand og sådan. Og den der finder den bonus system, der ligger lidt diamanter og sådan noget. Så det var simpelthen det for den her gang. Så ligger vi noget survival ud her fra serveren. Så må I hygge jer derude. Ses. Ses YouTube.